Hej, mit navn er Michelle, og jeg skal i dag her i fysik B, modul 4, snakke lidt om mekanik og omvendt energiformer. Så først så sender vi lige her skaterne afsted på skateboardbanen, og her kører han så fuldstændig kanonsplit uden nogen form for friktion. Herover til venstre så kan vi se den totale energi, den samme energi, som man har, når man kører på skateboardbanen. Og så ser vi ellers den potentielle og den kinetiske energi, som også bliver kaldt beliggenhedsenergien og bevægelsesenergien. Og man ser tydeligt, hvordan de her to skifter. Det vil sige, at når han kører op ad rampen, så er den potentielle energi høj, og så omdannes den til kinetisk, når han kører ned ad rampen. Og når han når bunden, så er den kinetiske energi høj, mens den potentielle energi er lav. Den ser man, den skifter herover. Og det gør den i og med, at den totale energi den er konstant, og der vil altid være lige noget kinetisk, eller at den kinetiske og den potentielle sammenlagt giver altid den totale energi, som man også kan se her. Hvis vi lige vender tilbage til vores skateboarder, så kan man se her, at hvis vi gør vores skateboarder en lille smule tungere, så kan vi se, hvordan den totale energi stiger voldsomt i forhold til den før. Og på samme måde skifter den kinetiske og den potentielle stadig med hinanden, da de omdannes. Og vi ser herinde, hvorfor at den potentielle energi stiger. Det er fordi massen indgår både i den kinetiske og i den potentielle. Så ved at massen bliver større, når den ganges med tyngdeaktionen og højden, så bliver den potentielle energi derved større. Og på samme måde bliver den kinetiske energi også større, hvis massen forhøjes, i og med at en halv gang massen gang hastigheden i anden bliver større, og på samme måde så bliver den totale energi også større, da de her to sammenlagt giver den mekaniske energi. Så hvis vi lige prøver at gøre ham lidt mindre igen, og lidt nemmere at arbejde med, og vi lige prøver at løbe fat i ham her, hvis vi prøver at komme til at lande på jorden. Så der, godt til. Så kan vi se, hvordan at den potentielle energi først var høj, og så blev den mekaniske energi højere, hvorefter lige da den landede på jorden, så steg den mekaniske energi til den totale energi, til al energi var omdannet til varme. Og hvis vi lige prøver at løfte ham lidt højere op, så kan vi igen se, hvordan den totale energi fordobles, da hans højde også fordobles. Nu prøver vi at lande lige hvor den potentielle energi høj, og så giver vi slip på skalaen. Og så blev den kinetiske energi høj, og blev omdannet til termisk energi, altså varmeenergi. Ja, det var